alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til det her 30 minutters webinar om en mere effektiv tilbudsgenerering, og hvordan vi ligesom håndterer hele det flow i vores salgsproces. Først og fremmest så vil jeg lige sige lidt om mig selv. Jeg hedder Christian, og jeg arbejder som projektleder og CRM-konsulent hos Lime i dag. Det vil altså sige, at jeg har fingrene nede i bolledejen hver eneste dag, jeg går på arbejde. Nogle af de ting, som vi skal prøve at igennem i dag, er hvorfor overhovedet tale om det her tilbudsgenerering og salgsprocesoptimering. Hvorfor overhovedet stille spørgsmålstegn med det, som vi har i dag? Kan man overhovedet gøre det anderledes? Det næste, vi skal kigge lidt på, hvad er Lime nu er jeg godt nok stadig det forkert her, kan jeg se nu, men hvad er Lime CPQ for en størrelse? Og så til sidst, hvordan kan vi benytte vores e-signeringsværktøj i den proces med tilbudsgenerering? Og til sidst så skal vi kigge lidt på en konklusion. Og så vil jeg selvfølgelig også lige sige, at I er velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Jeg prøver at samle op på dem alle sammen til slut i webinaret. Så stil det bare løs, og så samler vi op til sidst. Ja, fedt. Men inden vi overhovedet ligesom kommer videre, fordi nu kommer jeg jo til at nævne det her CPQ lige før, og hvad er det egentlig for en størrelse? Er det bare endnu en af de her forkortelser, som folk i tech-verdenen kaster rundt om sig? Hvad er det, der foregår? CPQ. C'et står for configure. Altså vi vil gerne have, at vores sælgere har nemt ved at konfigurere de elementer, som skal indgå i tilbuddet. P står for pris. Det vil altså sige, at det skal være let at få fat i den rigtige pris. Den skal mere eller mindre komme automatisk. Men det skal også være let at kunne give rabat. Om det står er en flad rabat på 10 kroner eller 10.000, eller det er en procentvis rabat. Det skal være let. Og så til sidst Q for quote, som er sådan det engelske ord for tilbud. Så vi skal have sammensat alle de her tre ting i en pakke, i et værktøj. Og det er ligesom konceptet. Men noget af det, jeg sagde til at starte med, var, hvorfor overhovedet tale om det her? Hvorfor overhovedet tale om det her Lime CPQ? Jeg tager lige en tår vand. Så jeg vil introducere jer for Paul her. Og Paul, han er en ny sælger. Han er lige blevet ansat i sit nye job. Og Paul, han har en kæmpe drøm om at blive rigtig dygtig. Og han vil faktisk gerne være det, som vi i hos Lime i hvert fald kalder en kæmpe superstjerne. Han har blod på tanden, og han er klar til at komme ud i verden og connecte med nogle af hans kunder. Det som Paul han rigtig gerne vil være god til, det er det her med, som jeg sagde lige før, at connecte med sine kunder, tale med dem, få fremgravet nogle af deres pains, altså nogle af kundernes store udfordringer. Hvad er det overhovedet, de render og har nogle udfordringer med? Så vil jeg gerne blive rigtig dygtig til at præsentere de værktøjer, som den virksomhed, han arbejder for, sælger. Om det er produkter eller services, eller hvad det nu måtte være. Han vil gerne blive rigtig god til at præsentere, hvordan hans produkter kan løse kundernes udfordringer. Og så vil han jo selvfølgelig rigtig gerne, at de i sidste ende, som skal man sige, et fællesskab, får skabt den helt rigtige løsning for lige nøjagtigt den individuelle, specifikke kunde. Det som vi desværre bare tit oplever, er at den reelle situation er en lille bitte smule anderledes end det drømmescenarie,
som jeg fik malet lige før. Det vi ofte ser, det er, at Paul han skal bruge rigtig lang tid på at finde ud af, hvad er det overhovedet for nogle produkter, vi sælger, og hvad kan de? Hvad kan man sige, hvor meget koster de overhovedet? Står det nogle steder, hvor skal man slå det op henne? I det hele taget så bare, hvad filen er det, der foregår? Han skal finde ud af, hvor står der noget information om de her produkter? Hvad er det for noget, jeg skal tage med mig videre og give til kunden? Og hvordan laver man overhovedet et tilbud? Og hvor ligger der templates til sådan noget henne? Og findes det overhovedet? Og hvem er det, jeg skal snakke med internt i organisationen for at finde de her templates? Hvem er det, der er bedst til at lave de her Excel-ark, og hvad for et Excel-ark skal jeg kopiere, og hvad er det nu den nyeste version er? Og når Paul så har været alt det her igennem og brugt timer på at finde ud af det her, så skal han ovenikøbet også bagefter finde sin gode gamle lommeregner frem for at sidde og regne på, jamen hvad skal det egentlig koste alt det her? Og hvis jeg skal give så meget rabat, hvor lander vi så hen? Og det er jo en udfordring. Men det, der gør det endnu værre, er, at Pauls chef også har svært ved at coache ham og guide ham, fordi der er ikke nogen steder, hvor man bare kan slå op og se, hvad er det, som Paul han laver, hvad er det for nogle tilbud, han skaber, hvad er det for nogle markeder, Paul han render rundt og arbejder med. Så når vi stiller spørgsmålet, hvorfor Lime CPQ, så er det netop fordi, vi har oplevet de her situationer rigtig mange gange med et utal af vores kunder. Og det har vi besluttet os for at gøre op med. Så det vi har gjort, det er, at vi har lavet den her pakke, der hedder Lime CPQ. Og i den har vi simpelthen inkluderet, at I har jeres produkter direkte inde i Lime. Så ligesom I er vant til at navigere rundt med, hvor mine kunder, hvad er det for nogle kontaktpersoner de har, hvad er det for nogle salgsprojekter, jeg har gang i på nuværende tidspunkt, jamen så ligger der også bare en fane inde i Lime, som så hedder produkter, eller artikler i det her tilfælde. Så det vi faktisk kigger på her er et enkelt produkt. Det har sit eget artikelnummer, det har en beskrivelse, det hører til en gruppe. Man kan se, hvad det koster, hvad salgsprisen er, man kan se, hvad kostprisen er, man kan se, hvad markedet er, man kan se, hvor meget moms skal der på, og ovenikøbet, som vi også snakkede om tidligere, så kan så nogen som Paul, såvel som jeres kunder i sidste ende, faktisk gå ind og læse, hvad er det for noget, hvad er det her produkt går ud på. Og som vi kan se hernede i bunden, så er der er både en kort tekst og også en længere tekst, som beskriver lidt om, hvad er det, der foregår lige nøjagtigt med det her produkt. Så det vil altså sige, vi har sagt fuldstændig nej til, at man har behov for alle mulige andre eksterne værktøjer for at kunne holde styr på ikke kun sine produkter, men også kunne simpelthen tilbudsgenerere direkte med de produkter, som vi ser foran os her. Så ja. Så hvorfor CPQ? Og det er fordi, vi har en idé om, at vi vil meget hellere, at jeres sælgere bruger den her tid på at connecte med kunderne, forstå, hvad det er, de har behov for, mere end de skal ud og løse alle mulige administrative opgaver. Vi vil, det skal være nemt for dem at skabe tilbud, sende tilbud til kunderne, få underskriften og ovenikøbet også kunne sende det her tilbud direkte tilbage til ERP-systemet til at blive faktureret. Og så vil vi gerne, at det skal være nemt at følge op. Det skal være nemt at præsentere, hvad er det for et tilbud, jeg har lavet. Det skal være nemt også for andre at gå ind og se, hvad er det overhovedet, der foregår her i det tilbud her. Så nu har vi snakket lidt om hvorfor. Nu skal vi snakke lidt mere om, hvad CPQ er. For CPQ er en add-on til Lime CRM, og det er til sælgere, og det er til salgschef. Og sælgerne er jo super åbenlyst, og salgscheferne
kommer ligesom med, fordi de får overblik over, hvad er det, der foregår. De kan let gå ind og se alle de tilbud, som er ude at svømme på nuværende tidspunkt. Lime CPQ er en hurtig metode at generere fejlfri tilbud på, fordi det er med et interaktivt interface, hvor man simpelthen bare super nemt går ind og siger, jeg skal bruge så og så mange, stykprisen har den automatisk hentet, jeg vil gerne give den her rabat, momsen er sådan og sådan og sådan, og så videre. Og så er det som vi synes her i Newsline, lidt som at træde på speederen i jeres salgsproces. Fordi det gør nemlig, at der er ikke nogen, der skal ud og bruge tid på det ene og det andet. Så nu har jeg stået og talt en masse om, hvad Lime CPQ er. Jeg har brugt en masse flotte ord, men jeg synes, vi skal prøve at se det i action. Så jeg har faktisk lige taget sådan et demo-miljø med, bare for at vi alle sammen kan se, hvordan virker det rent faktisk i praksis. Ja, så det vi ser på her, det er en salgsmulighed, som jeg har åbnet. Det er en rigtig stor mulighed med en virksomhed, som hedder Auto Body Parts op i Finland. Jeg har en kontaktperson her, som hedder Svend. Og som vi kan se op fra flowet op i toppen, så har jeg allerede lykkes med at etablere kontakt med Svend. Vi har allerede haft de her møder undervejs, 1-2-3 møder, hvor vi ligesom er kommet hinanden lidt nærmere på, hvad er det Svend og Auto Body Parts, de har behov for. Og jeg har simpelthen vurderet nu som sælger, at vi er nået dertil nu, at der skal simpelthen falde et tilbud. Og den måde jeg så ligesom gør det på, er at som vi kan se her på toppen, så har vi en masse forskellige baner, og der er også en af dem, der hedder quotation. Og på dansk vil den hedde noget med pristilbud. Den kan vi prøve at klikke på. Og så kommer vi til den her side. Og det som vi ser foran os nu, det er, at vi kan se, at jeg har faktisk allerede været en lille bitte smule i gang. Jeg har tilføjet lidt baconis, og nogle andre is, blandt andet noget jalapenos is, som Auto Body Parts desperat har behov for. Men lad os nu sige, at vi havde behov for at tilføje endnu en artikel til hele setupet. Jamen så trykker jeg sådan set bare på det store plus artikel, klikker på plus, og der åbner sådan et vindue her, eller en menu. Og for at gøre det nemmere for jeres sælger, så har vi ligesom inddelt artiklerne i 2 niveauer. Der er selve artiklerne, og så er der artikelgrupperne, ligesom for at få grupperet artiklerne, så det gør det nemmere at finde dem. Så jeg vælger først en artikelgruppe, og som I kan se, så er den virksomhed, jeg arbejder for her, vi har mange forskellige artikelgrupper. Vi prøver at holde os inden for is, for det var det, som Svend og Auto Body Parts var rigtig interesseret i. Og så klikker jeg sådan set bare herover, og så kommer den op med et forslag af nogle artikler. Men jeg er jo også godt klar over, at det er de færreste af jer derude, som kun har de her, hvor mange er der, 5, 6, 7 artikler i en enkelt artikelgruppe. Så man kan selvfølgelig bare søge direkte på artikelnummeret, for eksempel, hvis det er det, man har behov for. Eller andre parametre, som man nu har behov for. Og der har vi her noget halvvejs, som jeg tilføjer. I det jeg klikker på det, så har den automatisk hentet beskrivelsen ind inden for produktet. Det var det, vi så lidt tidligere med jalapenos isen. Den har automatisk foreslået, at der skal tilføjes 1. Den har også automatisk hentet prisen inden fra produktkortet. Det vil altså sige, at der er kun ét sted, man skal ændre sine priser. Den har også automatisk hentet momsen. Nu er der lige kun 13% moms på det her is. Vi arbejder under nogle lidt specielle regler her i virksomheden. Så vi kan se, at den har hentet prisen. Og så har jeg muligheden for hernede i bunden
at tilføje en rabat. Og jeg kan enten sige, jamen Svend og company, dem vil jeg gerne give 3 kroners rabat per unit. Altså det vil sige per is, de ligesom køber. Så lad os sige, de kunne købe 100 for eksempel. Men jeg har også muligheden, hvis jeg nu ikke har lyst til at give et specifikt antal, men jeg har behov for at give en procentsats i stedet for, altså lad os sige, de får 5% rabat. Så regner den fuldstændig automatisk det ud selv. Når jeg så synes, jeg er nået i mål og færdig med det her, så kan jeg sådan set egentlig bare klikke på Add og tilføje ny. Hvis jeg nu har behov for at tilføje endnu en artikel efter det her. Jeg har selvfølgelig også muligheden for at klikke herude, og så bare sige tilføje og luk. Ja, det var at tilføje en ny artikel. Det kan selvfølgelig også være, at det nu er gået op for mig, at den her halvvej-is her, var de måske faktisk ikke interesseret i alligevel. Så klikker jeg sådan set bare på den, og så kan jeg sådan set egentlig bare trykke delete og fjerne den fra mit tilbud. Det er sådan set det. Det mere besværligt behøver det ikke at være. Nu er der sådan set egentlig lavet de artikelrækker, som skal indgå i mit tilbud. Det man så har mulighed for, det er, at man kan gå herop i højre hjørne, og så er der en, der hedder Select Quotation Template. Og hvis her har I mulighed for at uploade til Lime jeres specifikke templates med jeres logoer, jeres farver, jeres design, jeres billeder, whatever det nu måtte være. Og som I kan se her, så ligger der en, der hedder Sales Quotation Docs. Det er altså et Word-dokument, den genererer. Og så klikker vi på det, og så kan man sådan set bare trykke Generate Quotation. Det der så sker nu, det er, at den tager den her template, som I har lavet, og så fylder den de her informationer ind, og det er ikke kun på artikelrækker. Det kan også være med information inden fra overblikket over den her salgsmulighed, altså altså kundens navn, kontaktperson, den sælger, der nu måtte være i gang med at lave det her tilbuds eget navn. Så man klikker sådan set bare på Generate Quotation. Og jeg har snydt lidt hjemmefra, og så har jeg allerede genereret sådan et tilbud, som I kan se her, på virksomheden Ice Cream Empire. Og vi kan se, der er lidt forskellige information omkring den kunde, altså Autobody Parts, som vi arbejder med. Hvad er det for et kundenummer, de har, og adresse og så videre. Og så herover til højre har vi lagt noget ind om datoen for tilbuddet. Vi har lagt noget ind om, hvor længe det holder. Det er jo typisk sådan 30 dage, 1 måned, 2 måneder, 3 måneder. Og så lidt information om mig selv også. Og så hvis vi scroller ned, jamen så ligger der de her 3 rækker, som vi blev enige om, der skulle være i vores tilbud. Og som vi kan se, så har den sat, der er noget med artikelnummer, beskrivelse, antal, pris og rabat og så derudad. Og den regner sådan set det hele ud fuldstændig selv. Det her er jo et ufatteligt simpelt koncept. Og det man skal have i mente med de her tilbud, det er, hvis I kan lykkes med at lave det i Word, sådan som I gerne vil have det til at se ud, så kommer det også til at lykkes i vores templates. For det er sådan set bare Word-dokumenter, man uploader til Lime, og så embedder man nogle kode, og så kaster den ellers bare al den information, man nu måtte have behov for, ind i Word-dokumentet. Det der så er smart, det er, fordi vi er jo ikke helt færdige med selve tilbudsprocessen nu, fordi det eneste vi er nået til nu, er jo sådan set bare, at vi har genereret et flot Word-dokument, som vi vil præsentere til vores kunde, som indeholder de her ting, som indgår i, som vi besluttede os for, som skulle indgå i vores tilbud. Det der så sker, når man har trykket på den her Generate Quotation, det er, at den faktisk herover under dokumentfanen har spyttet vores dokument ind, og det ligger lige her. Og det man så rigtig nemt kan, man kan åbne det. Og så heroppe i hjørnet på More Options, der har man en mulighed for at save a copy as PDF. Og hvorfor er det vigtigt? Jo, for det er vigtigt, at det er en PDF, når vi sender det til vores kunde til underskrivelse. Vi er ikke interesseret i, at de lige går ind og retter lidt i tilbuddet, inden de så skriver under. Så derfor så har vi konverteret det til PDF, og igen, så har jeg snydt det hjemmefra.
Den ligger nemlig lige hernede, som I kan se, Sales Quotation PDF. Og når jeg åbner den, så vil I lægge mærke til, at der er en anden funktionalitet her. Der er nemlig den her store knap lige her. Og det er her, hvor vi bevæger os ind på det territorium, som vi kalder Lime eSign, som er vores eget e-signeringsværktøj. Og vi kan jo prøve at, lade som om, at jeg som sælger her rigtig gerne vil sende det her tilbud til underskrift til Svend. Så jeg klikker sådan set egentlig bare på Send for signing. Og når jeg gør det, så åbner der sådan en menu op. Og den foreslår som udgangspunkt Svend, som er kontaktperson, og så foreslår den også den sælger, som er logget ind og har trykket på knappen. Så i virkeligheden så skulle det måske egentlig være sådan her. Lad os nu sige, det var sådan her. Men jeg er faktisk ikke interesseret i, at Svend og jeg, vi skriver under på tilbuddet samtidig. Jeg vil egentlig gerne, at Svend, han skriver under først, og så skriver jeg under bagefter. Så jeg fjerner egentlig bare mig selv igen. Og så kan jeg hernede tilføje et step i, signeringssekvensen. Så jeg tilføjer mig selv hernede. Og så kommer jeg i tanke om en ting, at det er vigtigt, at vores egen CEO, Alfred her, han også lige skriver under, inden kunden gør det, sådan, så han lige kan tjekke tilbuddet, at det ikke ser helt fjollet ud. Det kunne også være, at det var min egen chef, så hun har mulighed for at give mig noget feedback. Og så kan jeg sådan set bare herover trykke på pilene op for at ændre rækkefølgen. Og det som man har mulighed for med Lime e-signering, det er, at man har mulighed for at anvende de nordiske signeringsmuligheder. Det vil altså sige sådan noget som, man i Danmark her kan man skrive under med MitID, hvis man har behov for det. I Sverige har de noget, der hedder BankID, det samme i Norge, og de har også noget, der hedder FT, et eller andet oppe i Finland, som er det samme koncept. Og dem har man mulighed for at skrive under med, og selvfølgelig har man også mulighed for bare at vælge checkbox. Og checkbox er sådan set bare, at når Svend eller Alfred her, for den sags skyld, modtager en e-mail fra Lime om, at der er en underskrift, der ligger klar, så har man mulighed for at gå ind og åbne dokumentet, læse det, og så super simpelt i et lækkert interface bare trykke, okay, jeg vil gerne skrive under. Og det, der er så super smart ved e-signering, det er, at alt det her det sker automatisk, og når hele underskriftsflowet er igennem, det vil altså sige, når Alfred, Svend og jeg selv har skrevet under, så lander det inde i Lime som et signeret dokument, som et særskilt signeret dokument. Og man har også mulighed for at følge med i hele processen undervejs. Lad os nu antage, at vi har sendt det her tilbud til Svend. Han har skrevet under, og vi er jo super glade, fordi salget er i hus. Men vi er ikke helt færdige endnu, fordi vi har behov for, jeg lukker lige det her dokument, vi har selvfølgelig behov for at få flyttet det her salg over i vores ERP-system. Og hvordan i alverden gør man det? Jo, den opmærksomme lytter, skulle jeg til at sige, har jo nok lagt mærke til, at der også er en fane heroppe, der hedder ordre. Og hvis vi klikker på den, så kan vi faktisk lægge en ordre til. For vi er nået hele vejen igennem tilbudsprocessen fra generering af tilbud til vi har lavet et flot dokument, vi har sendt det afsted til e-signering, og kunden har skrevet. Og nu vil vi gerne lave det til en ordre. Så vi trykker sådan set bare på plusset, vi vil gerne lægge en ny ordre til, og så åbner den her menu op, hvor jeg faktisk endnu en gang har mulighed for lige at redigere i det, hvis det var sådan, at Svend sagde, Christian, det er fint, men kan du ikke lige give os bare en lille smule mere rabat? Så siger jeg selvfølgelig, Svend, ved du hvad, jeg giver dig sgu lige 10% på Jalapenos isen. Update. Det gør jeg sgu, og så har vi en aftale. Og så trykker man sådan set bare på Create, og så ligger den her ordren og siger, jamen den er ikke helt klar endnu, fordi jeg har ikke godkendt, at den skal sendes til ERP-systemet. Men når jeg beslutter mig for, at det er tid til at gøre det, så trykker jeg sådan set bare på Ready to be sent. Og bum, som I nok lagde mærke til, så låser artikelknappen hernede, og man kan ikke længere ændre i tilbuddet. Og
Det er simpelthen fordi, at når jeg har trykket på Ready to be sent, så har jeg ikke lavet en indikation til mit ERP-system om, at den her, den er i hus, og den er færdig. Så det, der så sker nu, det er, at ERP-integrationen simpelthen samler den her op, flytter den over i jeres ERP-system, og folder det ud som en invoice faktura, som er klar til at blive sendt afsted. Ja, vi hopper lige hurtigt tilbage i PowerPointet, fordi vi er simpelthen nået til den del af præsentationen, som jeg har kaldt konklusionen. Og det er ligesom for at samle op på alt, hvad vi har været igennem, og bagefter så er der tid til spørgsmål. Vi har set, hvordan vi inde på et salgsprojekt i Lime kan gå over på den fane, der hedder tilbud eller quotation. Vi kan tilføje de artikelrækker, som vi har behov for i vores tilbud. Vi har simpelthen set, hvordan vi opretter et tilbud. Vi har set, hvordan vi kan tage det her tilbud, flytte det ind i et Word-dokument og gøre det rigtig flot. Vi kan have vores egne farver, logoer og styling, whatever I nu måtte have behov for. Så har vi set, hvordan vi kan konvertere dokumentet fra et Word-fil til PDF og anvende vores e-signeringsværktøj. Vi har set, hvordan vi kan sætte op i forskellige rækkefølger, sådan så at alle ikke bliver bedt om at signere på samme tid, men man har en af gangen. Vi så selvfølgelig også, at man kan jo godt køre det parallelt og bare putte alle tre, for eksempel i de her tilfælde, ind i step 1. Og så til sidst har vi set, hvordan et underskrevet tilbud kan direkte ind i Lime med ganske få klik faktisk faktureres over til vores ERP-system ganske let. Ja. Det sidste slide, jeg har med i dag, det er simpelthen bare en opfordring til jer om at gå hjem, tale internt om, var der noget af det her, der var interessant? Var der noget af det, der måske stillede spørgsmålstegn ved, hvordan vi kører vores salgsproces i dag? Og kunne man være lidt selvkritisk, kigge ind af og se, og måske endda også erkende, at det kunne godt være bedre. Hvis der er noget af det her, der er tilfældet, så er vi selvfølgelig altid klar til at tage en snak med jer om jeres behov, og hvad I måtte ende behov for. Og så vil jeg sige tusind tak for jeres tid. Og så vil jeg åbne ballet for spørgsmål. Det har jeg lige herovre på min anden skærm, hvis der skulle være nogen. Der er simpelthen en, der har spurgt her, om det her både er til on-premise og til cloud, eller om det kun er til cloud kun. Og det er selvfølgelig et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Og svaret er, at jeg kan ikke se, at der skulle være nogen ben i, at man som on-premise også anvender det her værktøj. Skal jeg lige se, om der er kommet flere spørgsmål. Det ser umiddelbart ikke sådan ud, når jeg lige ved første øjekast kigger. I hvert fald så er I hjertens velkommen til at række ud. I kan jo sådan set bare kontakte jeres normale kontaktperson hos Lime, eller I kan ringe direkte på supporttelefonen. Det må I også rigtig gerne. Jeg vil sige tusind tak for jeres tid. Jeg hedder Christian, og det har været en kæmpe fornøjelse. I må bare have en rigtig, rigtig god torsdag. Ha' det godt.